Efter at man har flammesprøjtet med et pulver indeholdende bor og kisel, kan belægningen opvarmes for eksempel med en gasflamme til 1000 grader Celsius. Det kalder man at sintre belægningen. Det bevirker, at belægningen bliver løjet fast på grundmaterialet, så vedhæftningen til grundmaterialet bliver væsentligt højere. Endvidere sætter det belægningen i stand til at tåle høje punktbelastninger.